Ja, hej og velkommen til en helt ny episode af Happy Wheels. Lad os bare gå i gang. Vi skal nok Human Run 2. Ja, lad os prøve den. Den har jeg spillet før. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Så det er for... Nej, det er fucking shit først det. Så. Løb. Nej. Hvordan er det nu, man griber fat? Odder, ikke? Men i hvert fald det der... Ja, så har vi det. Sæt. Det er fat i et eller andet. Jeg er stadigvæk i vognen. Jeg overlever. Ja, nej, yes! That's how we do it, og jeg klipper lige til jer i næste. Yeah. Lol, kommer. Jeg finder den lige hurtigt igen. Der er Bigfoot. Frost, nej tak. Jo, lad os prøve det. Let's try it. Ham der ikke nu? Eller hende, jeg ved det ikke. Så den gamle mand. Den er bare så awesome. Altså, folk kører vel også sådan her i køreskole. Ja, det er sådan, man laver et... Okay. Ups. Sådan der. Det tog kun et minut. Og jeg gider ikke at klippe den her gang, ved grund af alt, så tager det bare alt for lang tid. Pokémon training, ja, det tror jeg godt, jeg kan finde ud af. Altid den gamle mand. Catch nothing. Så skal vi bare noget til vejs ende. Ej, det er gas, godt nok, godt gør det. Nej, jeg vil ikke stå der. Første ting, man ikke må gøre til Pokémon træning. Jeg kan... Ja, vi tager en anden karakter. Sådan der. Ja, sådan kan man. Okay. Så er jeg også den sådan, eller var det bare mig? Backwards. Oh my god. Okay, jeg fik ikke noget chok. Nej, aldrig. Jeg får aldrig chok. Især ikke over Happy Wheels, det. Aldrig. Vi ses. Jeg gider ikke at vente. Okay, helt normal Pokémon træning. Ja, lad os lige hurtigt læse, hvad der står. I wanna be the best, like no one ever was. Ja, okay. Det er bare sangen, det hedder det ikke. I wanna be the best, no. Nej, hvad laver jeg? Jeg ved ikke klare den igen. Poha.
Car Chef Awesome, The Mystical Cave, The Car City, The BMX Park har jeg klaret. Og nej, Headshotter har jeg ikke klaret, den var på 7 hoved. String, The Goat Trainer, The Hotel, Human Run 2 Attack, The Officer, The Down of the Dead, okay. Okay. Okay, det er helt realistisk. What? Au! Hvad? Jeg gider ikke. Nej! Helt realistisk spil. Du kan bare gå lige igennem væggene. Nå, ja. Ja. Washably, yeah, shotgun, bam. Okay, nu skal jeg bare skynde mig. Good. Done. Next level. The Mystical Cave, the city, the BMX, blah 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 blah. The hotel line, run on. Harry, the Dragon Fight Unite. Ja, det er i hvert fald den sidste bane, vi er klar for i dag, og så skal jeg lave noget andet i videoer. Her er jeg. Trap Trask. Happy Soul. Mine Turtle Attack. Ja, nej. Oh, okay. I like dream, doom. Do you mind, Turtle? Nej. Jeg mangler cannonball sådan der. You lose. Nej, jeg gjorde, jeg vandt. Det er der ingen, der ved. Vent lidt. Nej! Nej, jeg vil ikke! Altså, I skal klare en bane til, for det har jeg sagt, at I skulle. Så, lad os bare bruge den. Don't know. Yeah, Santa Claus. Okay, Santa Claus, han er lige.
Ja, ho, ho, ho. Svært at komme ikke med jul til. Jeg har lige ødelagt jeres jul. Så dø. Nej! Nej! Uden hans kane er han jo ikke. Julemanden. 360. I mean, from Salto. Nå, men det var i hvert fald det her for den her episode. Håber I vil se med i næste, og tak fordi I så med.